Hvordan er det snart til kamera? Det er fordi sådan hvorfor kamera? Jeg hader det. Finder skal det passe dig? Nej, jeg kan ikke. Sådan går det med hyperaktive unger, som ikke kan finde ud af at styre sig selv. Mamusen. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået medicin. Jeg er så glad i dag. Hun er så glad i dag. Hun er så glad i dag. Hun har fået sin medicin. Hun er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin. Jeg er så glad i dag. Desværre så kan vores patient hen og døde. Nej, jeg er lige her. Okay. Hej. Gonna be your kill. Snart slår de ihjel. Se, den er sikkert for slikket på. Tro det eller ej. Men det passer. Spasser. Der, skar, lipgloss, puder, luder, babadutter, du sutter, Fanta, cola, gajol, du mongol. Stik den. Du kan lige komme så. Nej, det er fra en, der hedder Kasper, der går i de der bukser. Ja.